Har I også en gammel og tung port, som trænger til en udskiftning? Så kontakt Skjold Porte. Vi er Danmarks førende leverandør af porte til private, og vi tilbyder maksimal kvalitet til den skarpeste pris. Hos Skjold Porte sikrer vi, at du får det absolut bedste produkt på markedet inden for porte. Vi følger dig trygt gennem hele processen, og der er mulighed for at tilpasse porten i ønsket størrelse og designs. Hos os får du derfor altid god behandling hele vejen igennem, og det gælder lige fra den indledende kontakt til det færdige produkt. Ring til os på telefon 70 26 45 46, hvis du kunne tænke dig et uforpligtende konsulentbesøg, eller læs mere på skjoldporte.dk.